Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Fie, kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad var det, du var så bange for, da du skulle ind på scenen i Vega og synge til Superbootcampen? Jeg ved ikke decideret, hvad jeg var bange for. Jeg tror, at det var fordi, at der var så mange mennesker, det var første gang, at jeg skulle prøve at optræde. Og jeg er bange for, at folk dømmer mig, for, hvis de nu ikke kan lide mig og sådan noget der. Så jeg ved ikke decideret, hvad jeg var bange for. Det var bare meget overvældende at sådan skulle ind foran så mange mennesker, og så ved jeg ikke, hvad der skete. Bagefter, jeg tror ikke, det kan beskrives med ord. Jeg var mega glad. Altså, det var jo totalt overvældende at være. Vi var 2 personer ud af 80 mennesker, som fik stående bifald af dommerne, og jeg var en af dem, så det var sådan mega stort, og jeg var sindssygt glad. Jeg havde bare lyst til at gå derind igen. Det var sådan det eneste, jeg tænkte på. Fie, nu gik du videre. Hvad er dine forventninger til din X-Factor fremtid? Det næste, det er jo bootcamp. Jeg håber og krydser alt, hvad jeg har, for at jeg går videre derfra. Men man ved jo aldrig, hvad Lina synes om mig. Og jeg håber det inderligt, og jeg håber selvfølgelig, at jeg vinder hele lortet. Men altså, ellers er det bare processen, jeg glæder mig til. Sådan det hele. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.